den er blevet tæt og god. Meget mere åben og lys. Og så er der jo kommet elevator. Det er jo ren luksus. Holkervænge, det er etagetype huse, der er bygget fra 1968 til 1971. Det består af 20 blokke i 3 etager og har 504 lejemål. Den her renovering, det er en beboerne, de har været med til at tage beslutninger om, hvad der skulle laves udvendigt og indvendigt. Og de har på et beboermøde stemt ja til at godtage beslutningen, og derfor så er den kommet i gang og sat i værk. Vi startede med at regne på renoveringsopgaven heroppe i 2014, da udbygget blev offentliggjort, og gik fysisk i gang i sommeren 2015 og arbejdede frem til afleveringen i sommeren 2018. Visionen for området det var, at vi ville lave tilgængelighed i cirka en tredjedel af boligerne. Det ville vi opnå ved, at vi installerede elevatorer i opgangene. Vi skulle sikre, at man kunne komme niveaufrit ud på badeværelserne og ud på altanerne, og samtidig åbne køkkenerne op. I udearealerne der drejede det sig om, at der var meget niveauforskel, og der skulle man så have lavet ramper, så man kunne komme tilgængeligt rundt i hele området. I de ikke tilgængelige boliger, som vi ikke totalt renoverer, der drejede det sig om, at vi skulle have lavet ventilation og have skiftet vinduer. Så har vi her ved aktivitetshuset. Det er også et meget stort løft, fordi der er kommet mange flere aktiviteter til afdelingen, efter vi har fået det her hus. Og der er mange flere, der benytter sig af det til mange forskellige ting. Hos Casa der har vi planlagt renoveringsprocessen, så den var til mindst mulig gene for beboerne. Vi har hele tiden haft fokus på, at vi er gæster inde i beboernes bolig. Så når vi kom ind til dem, så skulle vi helst yde den service og få løst opgaven hurtigst muligt. I boligselskabet Viborg har vi en genhusningskonsulent, som har stået for samtaler med beboerne. Så får jeg jo at vide, hvornår renoveringen bliver, og så skal jeg flytte ud, og at der kommer et flyttefirma og gør det. Og så bliver jeg flyttet over i en lejlighed over på Holkærvej og boede der i 3 måneder. Og så kommer jeg tilbage, og så er min lejlighed bare helt færdig. Det er bare gået nemt det hele vejen igennem. Casa har som totalentreprenør haft en tæt og hyppig dialog med boligselskabet Viborg, hvor man i fællesskab har løst de udfordringer, man har haft i processen herude. Det gode samarbejde med Casa, det er jo, at de har været nede på pladsen hele tiden. Der har været skurbyen, hvor der altid har siddet en nede. Så hvis man har haft brug for hjælp eller spørgsmål, eller har været i tvivl om noget, så har Casa altid været der. Casas projektassistent har haft ansvaret for at varetage kontakten til Viborg Kommune og jobcentret omkring aktiveringsforløb. Vi har haft 17 personer igennem et forløb, og det har givet 4 fastansættelser, blandt andet hos Casa, men også hos Casas underentreprenør. Her efter renoveringen, der har vi ingen tomgang, og der er stor efterspørgsel på de tilgængelige og renoverede boliger, men samtidig er det også svært at få fat i en af de almindelige boliger herude. Fremtiden for Holkervænge, den ser jeg som meget lys, fordi at vi får mange flere nye beboere, der gerne vil være med i det fællesskab, som vi har heroppe. Fremtiden den er lys og let, fordi jeg regner der med, at jeg skal blive boende her, fordi efter vi har fået elevator, så er det jo ikke noget problem at komme hverken op eller ned her til lejligheden. Så jeg skal blive gammel her.